Og velkommen til World News. Mit navn er Ib Henriksen, og i aften skal vi debattere ytringsfriheden. Mange danskere tør ikke at ytre sig mere på grund af straffelovene og på grund af at de bliver jagtet efterfølgende af diverse autonome grupper, som udøver vold mod dem, saboterer dem og skader deres familie. Og til at debattere har vi fået i studiet Inga Ulgeis. Hej. Hej Inga. Du er til daglig journalist for Politikken. Det er rigtigt. Godt. Inga, kan vi ikke frygte et Danmark, hvor man ikke tør ytre sig, hvor man ikke siger sin mening, på grund af at man er bange for eksempel diverse autonome grupper og straffelovene, at man kan blive straffet? Nej, det tror jeg ikke. Tværtimod. Jeg tror, at selvom der er de autonome grupper og sådan noget, så tror jeg, at vi bliver stærkere af det. Jeg tror, det får os til at stå ved det, vi siger. Jamen bliver vi ikke påvirket af, at de for eksempel sender nogle trusler til vores familie? Jo, men Danmark har aldrig været så let at påvirke. Danskere har aldrig været så let at påvirke. Så jeg tror det gør os stærkere. Som man siger, modgangen gør os stærkere. Ja. Men et eksempel. Jens Olaf Jersild var med i, havde et debatprogram for en 5-6 år siden, ja, hvor han havde grønjakker inde i hans studie. De grønjakker, de udtalte sig med racistiske bemærkninger og forbudte ord, som de kan blive straffet for. Ja. De grønjakker, de blev efterfølgende straffet, selvfølgelig. Men Jens Olaf Jersild og hans direktør blev idømt en kæmpe bøde, fordi at det var dem, der havde sendt programmet. Men programmet var direkte, så de kunne ikke rigtig gøre noget ved det. Kan man ikke også frygte, at andre tv-stationer bliver påvirket af det, og ikke tør at sende noget lignende, som kan skade? Det tror jeg godt. Og jeg tror også godt, det kan skade både ytringsfriheden og for andre tv-stationer, som bliver bange for at ytre sig og for at sende sådan noget her. Mm. Men da det her nu, som du siger, var en direkte udsendelse, så kan du ikke gøre noget ved det. Grønjakkerne får en straf for at have udtalt racistisk. Men var det ikke forkert så, at Jersild også fik en? Nej, fordi når de er inviteret, så kommer det Jens Olaf Jersild og hans direktør, det er dem, der får ansvaret. Okay. Så det er ikke forkert. Og de fik deres straf. Det var direkte, man kunne ikke gøre noget. Okay. Men hvad er problemet så i debatten? Altså, hvilke problem skal vi løse her? Der må være et problem at løse. Problemet er ikke, at folk ytrer sig. Problemet er de her autonome grupper her, som truer folk. Det er dem, vi skal have stoppet. Det er dem, vi skal have stoppet. De truer folk, der ytrer sig. Det er dem, vi skal have stoppet. Det er dem, der er et problem. Okay. Så vi skal have stoppet volden og sabotagen, det hele. Det er de autonome, vi skal have stoppet? Ja. Okay. Og det vil så resultere i, at folk ytrer sig rigtig igen og siger deres mening? Det tror jeg, ja. Okay, stærkt. Og i aften har vi med os fra Greven en lille overraskelse. Johnny Hansen. Jeg skal høre, om jeg ved igen. Så, Ib Henriksen, så står vi her uden foran Johnny Hansens hus i Greve. Foran mig står selveste Johnny Hansen. God aften, Johnny. God aften. Johnny, hvordan er det at bo i dette land og så være nationalsocialist? Altså, som jeg har sagt før, jeg elsker at bo i Danmark. Jeg kan ikke forestille mig noget andet bedre end at bo i Danmark. Jeg har et godt liv her. Jeg lever og handler i overensstemmelse med mine idealer og idéer. Rent politisk er Danmark så lidt frustrerende i det, at dele af befolkningen synes at være drevet af selvdestruktive tanker, da de er ramt af tolerancesyge. Ja. Føler du, at du bliver behandlet ordentligt af diverse autonome grupper? Du er før blevet bombarderet med maling og kanonslag og diverse ting. Du har jo din lov til at ytre dig. Maling, det er jo ikke en skid, altså. Brevbomber og voldelige overfald er jo langt værre, altså. Ytre sig, det kan man jo sagtens, hvis bare man har mod og parat til at betale prisen, altså. Hvis du kom til magten, Johnny, i Danmark, ja, ville der så ændre nogle ting, nogle love og ting omkring ytringsfrihed? Ja, visse ændringer nok, altså. Visse ændringer ville nok komme på tale. Landsskadelige udsagn ville nok blive forbudt, jo.
Jeg skal høre det sidste. Har du andet at indvende til det der, Johnny? Jeg vil da bare gøre lidt reklame for min radio. Altså, jeg har en radio, som hedder Radio Oasen, og kører 61 timer i ugen. Den har så desværre været lidt lukket på grund af politiet og tv-nævnet. Synes, at det var en hadfuld radio. Det er jeg lidt ked af at høre, men altså... Tak. Okay, tak skal du have, Johnny. Og her stiller vi om studiet igen. Ulla Terkelsen, World News, Greve. Så er vi tilbage her i studiet, hvor vi skal til at spille af for i aften. Lige om lidt kommer der vejret. Og jeg vil også lige sige tak til Inga Guys. Tak fordi du var med i aften, Inga. Det var så lidt. Det var hyggeligt. Og tak til Johnny Hansen, som vi har med fra Greve. Og ikke mindst tak til Ulla Terkelsen, som altså var ude og interviewe Johnny Hansen. Vi er tilbage igen næste uge med noget nyt om børnevold. Håber det har været godt. God aften.